Hej, mit navn er Brian. Jeg underviser på Campus Vejle, og så er det mig, der står bag Build the Best brætspillet. I den her video, der vil jeg gå igennem, hvordan at du laver et regnskab. Det regnskab, som du skal lave hver gang, at du bevæger dig en omgang i spillet. Det regnskab, der afgør, hvor mange penge du får, når du passerer start. Du vil ligeledes få et indblik i, hvordan spillet fungerer, fordi jeg kommer omkring mange af de elementer, som du kan komme ud for i spillet. Build the Best brætspillet er bygget på Matador, så hvis du kender det, så kender du allerede mange af grundelementerne i at spille spillet. Men den del, som jeg har tilføjet til Matador-spillet, det er regnskabsdelen, hvor at man hele tiden skal føre regnskab med to dele, nemlig ens varelager og ens kassebeholdning. Og det er det regnskab, som jeg kommer til at forklare, hvordan det fungerer i den her video. Inden vi overhovedet går i gang med spillet, så skal vi selvfølgelig have nogle penge, ligesom Matador. Og ligesom i Matador, eller i hvert fald de fleste udgaver af Matador, så starter vi med 30.000 kroner. De 30.000 kroner skal vi selvfølgelig notere, og det gør vi under vores kassebeholdning. Vores varelager til at starte med spillet, det er 0. Varelageret repræsenterer de grunde, vi har, og eventuelle udvidelser, som så svarer til huse i et almindeligt spil Matador. Når vi starter vores første regnskab, skal vi altid sørge for at notere, hvilken omgang vi er i gang med. Det er selvfølgelig din første omgang. Og dernæst, når vi starter spillet, har vi en kassebeholdning på 30.000, og det skal vi også have noteret. Og det sidste, vi skal have noteret, det er vores varelager, som er 0, fordi vi ikke har købt nogen grunde, eller i det her spil hedder det så varekategorier endnu. Når du har udfyldt de her 3 ting i det regnskab, altså at omgangen, det er den første omgang, kassebeholdning, det er 30.000, og de varelager, det er 0, så er vi klar til den første omgang. Og den første omgang, nu kunne vi lege, at det er mig, der starter, handler om, at vi slår terningerne. I det her tilfælde har jeg slået 8. Jeg bevæger min brik fra startfeltet 8 felter frem, og lander i det her tilfælde på frugt og grønt. Og da spillet handler om at starte en butik, så vil jeg selvfølgelig også gerne i gang med at have nogle varer i min butik. Så derfor så vælger jeg at købe frugt og grønt. Når du køber varekategorier i Build the Best, så skal du huske i det lille felt, der står øverst, at skrive, hvilken vare det er, som du har valgt at have i din butik. Det har egentlig ikke noget indflydelse på selve spillet, men det giver et sjovt ekstra element og viser, at du overvejer, hvordan skal min butik egentlig være, hvilke varer skal jeg egentlig have inde i min butik. Og i og med, at vi har købt frugt og grønt, så kunne en af de ting, som jeg vælger at skrive, det kunne eksempelvis være bananer. Når jeg i det her tilfælde har købt varekategorien frugt og grønt, så skal jeg notere det 2 steder i mit regnskab. Jeg skal notere, at jeg har købt nogle varer hjem, det vil sige under mit varelager. Der skal jeg notere, at jeg har fået for 2.000 kroner varer ind. Der kan jeg både vælge at skrive frugt og grønt, som jeg har gjort i det her tilfælde. Jeg kan også vælge at skrive bananer, som var det, som jeg vil have i min butik inden for kategorien frugt og grønt. Udover det her, så skal jeg også notere, at jeg har betalt for de her varer, og det har jeg selvfølgelig med min kassebeholdning. Så under kassebeholdning, der skal jeg så notere de 2.000 kroner, som jeg har givet for varekategorien. Og med det er jeg klar til at slå igen, og i det her tilfælde slog jeg 3. Jeg lander på kategorien træningstøj, som jeg selvfølgelig godt kunne tænke mig at købe, men desværre så er træningstøj ejet af en konkurrent, det vil sige en af mine modspillere har været der først og købt den. Det betyder, at jeg skal af med nogle penge. Jeg kan finde ud af, hvor mange penge jeg skal af med ved at kigge på omsætningen på den varekategori, jeg er landet på. I det her tilfælde så er det ret heldigt, at spillet lige er startet, og at der kun er den her basisvare. Det betyder, at jeg kan slippe med at betale 200 kroner, i stedet for, hvis at alle udvidelserne var der, så skulle jeg have betalt 12.000. Og det her skal noteres i mit regnskab. Under varelageret, der skal jeg kun notere, hvis jeg selv køber nogle varekategorier, eller hvis jeg udvider nogle varekategorier. Så der skal jeg ikke skrive noget. Til gengæld så mister jeg 200 kroner kontant fra min kassebeholdning, og det skal jeg huske at skrive under min kassebeholdning. Spillet fortsætter, og jeg slår 11 tredje gang jeg slår med terningerne. Det betyder, at jeg lander på SWOT-feltet. SWOT-kort står for Strength, Weaknesses, Opportunities og Threats, og er ting, der kan ske for min virksomhed, enten internt i virksomheden eller eksternt. SWOT-modellen kender du måske også, hvis du har haft afsætning, og den bruger vi til at se på, hvad er det for nogle muligheder, der ligger for en virksomhed, og hvilke beslutninger bør virksomheden træffe ud fra, hvad den er god til, og hvilke muligheder der er. Og da jeg er landet på et SWOT-kortfelt, så skal jeg også trække et SWOT-kort. Og på det SWOT-kort, jeg har trukket, står der, en influencer anbefaler et af dine produkter i en video. Det medfører ekstra salg på 2.000 kroner. Det betyder, at jeg skal modtage 2.000 kroner af markedet. Og hvis du har spillet det oprindelige Matador, så svarer markedet altså til banken. De her 2.000 kroner skal selvfølgelig noteres i mit regnskab, og de skal noteres under min kassebeholdning for det ekstra penge, jeg har fået ind, eller hvis det nu havde været den anden vej rundt, at det var der ekstra penge, jeg skulle betale, så skal det noteres under ud. Hvad jeg vælger at skrive i rubrikken ud for de her 2.000 kroner, det er egentlig lidt op til mig selv. Det er også for, at jeg kan holde styr på mit eget regnskab, sådan så at hvis jeg nu finder ud af, om en omgang eller 2, og mit regnskab ikke stemmer, så har jeg mulighed for at få et overblik over, hvad var det egentlig, jeg havde brugt penge på, og hvad jeg måske glemt at notere. Jeg slår med terningerne igen, og den her gang slår jeg 3 og rykker frem til feltet Instagram.
Den måde, de sociale medier fungerer på, det er, at min butik har valgt at oprette en konto og er til stede på den her platform, i det her tilfælde Instagram. Jo flere sociale medier jeg er til stede på, det større sådan synergieffekter. Det betyder, at de kan understøtte hinanden. Hvis jeg har følgere på Instagram og køber Facebook, jamen, så kan jeg jo sørge for, at nogle af de følgere, jeg har på Instagram, også kan blive sendt videre til Facebook og den anden vej rundt. Så det betyder, at jo flere sociale medier jeg er til stede på med min butik, des flere penge kan jeg generere gennem de sociale medier. En enkelt ting, som måske kan virke en smule spøjs, det er, at når vi køber sociale medier, så skal vi altså sørge for at registrere dem under vores varelager. Og det ser sådan her ud. Jeg noterer det simpelthen som om, at det var en hver anden varekategori, jeg har købt. Så under mit varelager, der noterer jeg, at jeg har fået for 4.000 kroner ind. Og under min kassebeholdning noterer jeg selvfølgelig, at jeg betalte 4.000 kroner for Instagram. Jeg slår med terningerne igen og slår endnu en gang 3. Den her gang lander jeg igen på et SWOT-kort felt og trækker et SWOT-kort. Hvor jeg sidst fik nogle ekstra penge, så skal jeg den her gang betale nogle penge. Og det skal jeg, fordi en af mine medarbejdere simpelthen har valgt ikke at dukke op til sin vagt. Det betyder, at jeg ikke har kunnet åbne butikken, og han og hun er altså taget til festival i stedet for. Den måde, det noteres i regnskabet, det er egentlig ganske simpelt. Ligesom hvis det havde været en ekstra indtægt, så er det altså bare en ekstra udgift, eller det er i hvert fald penge, som jeg ikke har fået ind, som jeg forventede. Så det betyder, at under min kassebeholdning, der skal jeg så tage 500 kroner og give til markedet. I det her tilfælde vælger jeg at kalde det tabt omsætning, fordi at min butik jo selvfølgelig ikke har været åben. Nu har jeg prøvet det meste af det, som man kan gøre i spillet. Jeg har både købt varekategorier, jeg har landet på nogle varekategorier, som jeg ikke selv ejede, men som andre ejede og skulle betale nogle penge til. Jeg har trykket SWOT-kort 2 gange. Den ene gang var det et godt kort, det betyder, at jeg fik nogle penge. Den anden gang var det et lidt mindre godt kort, for jeg skulle betale nogle penge, eller jeg tabte i hvert fald noget omsætning. Og nu er turen kommet til, at du skal forsøge dig med at lave det her regnskab. I det næste skærmbillede, jeg viser dig om et kort øjeblik, der er der illustreret 3 runder, som jeg kommer igennem. Din opgave, det er at pause videoen, så du kan se, hvad sker der egentlig i de her 3 runder. Og så skal du notere i dit eget regnskab, hvordan tror du, at de her 3 runder skal noteres. Jeg håber, du fik noteret de her 3 ting, som skete for mig i de her 3 efterfølgende ture, og om du har noteret det rigtigt, jamen det finder vi ud af nu. I regnskabet, som du kan se her, der har jeg noteret, hvad der skete i de 3 runder. Det første, der skete, det var, at jeg landede på varekategorien produkter til kroppen, og den vil jeg selvfølgelig gerne købe, da andre ikke ejede den i forvejen. Den kostede 6.000 kroner, så det vil sige, at jeg noterede 6.000 kroner ind under varelageret. Jeg købte varer hjem for 6.000 kroner, og derfor skulle jeg også af med 6.000 kroner, så det ryger ud af min kassebeholdning. Dernæst var jeg så uheldig, at huslejen på min butik steg. Det var 1.000 kroner ekstra, jeg skulle betale, så det noterede jeg under kassebeholdning under ud. Og det sidste, der skete, det var, at jeg landede på dagligvarer. Dagligvarer, det er jo den samme varekategori, som jeg har i forvejen, så derfor så er jeg jo selvfølgelig ekstra interesseret i at købe den, så den købte jeg også. Den kostede 2.000 kroner, det noterede jeg under varelageret under ind, og jeg noterede selvfølgelig også de 2.000 kroner, som jeg betalte for at købe den her varekategori. Udover alt det her, der er sket, så er jeg også passeret start. Når jeg passerer start, så skal jeg have nogle penge af markedet. Hvor mange penge jeg skal have af markedet, det finder jeg ud af ved at lave mit årsregnskab. En ret vigtig pointe her, det er, at jeg laver altså ikke mit årsregnskab det øjeblik, jeg passerer start. Jeg sørger lige for at spille min runde færdig. Da jeg i den her runde også landede på feltet dagligvarer, så betyder det altså, at dagligvarekøbet også skal med på årsregnskabet, inden at jeg afslutter det. Hvis jeg nu havde slået 2 ens, så betyder det, at det skal slå igen. Men der kan jeg altså ikke slå igen, før jeg har lavet mit årsregnskab. En af grundene til, at jeg har valgt at gøre sådan, så man lige afslutter sin runde, inden at man laver årsregnskabet. Det er fordi, det tager lidt tid at regne årsregnskabet ud. Det betyder, at hvis jeg nu skulle gøre det øjeblik, jeg passerede start, så sidder alle andre rundt om bordet og venter på at lave mit årsregnskab. På den her måde, så kan jeg, medmindre jeg har slået 2 ens, så kan jeg, når min tur er færdig, sidde og udregne mit årsregnskab, mens de andre spillere rundt om bordet tager deres tur. Årsregnskabet er helt sikkert den del af Build a Biz, som skiller sig mest ud i forhold til at spille normal Matador, og også det, som er mest kompliceret. Men det er altså rigtig vigtigt at regne sit årsregnskab rigtigt, fordi hvor mange penge du får for at passere start, afhænger altså rigtig meget af, hvordan dit regnskab ser ud. Skulle du nogensinde stå i en situation, hvor at dit regnskab ikke stemmer, så kan der ske 3 ting. Den ene ting er, at dit varelager ikke stemmer. Hvis dit varelager ikke stemmer, jamen så sørger du for at tælle de varekategorier op, du har, de eventuelle udvidelser op, du har, og så får du rettet dit regnskab, så det passer. Hvis din kassebeholdning ikke stemmer, det kan være, at du har for mange penge i virkeligheden, kontra hvad der står i dit regnskab. Hvis det er tilfældet, så skal du tage de penge, du har for meget i
den virkelige verden, og så skal du aflevere dem til markedet. Omvendt, hvis du nu skulle stå i den situation, hvor du har færre penge i virkeligheden, end det står i din kassebeholdning, at du burde have, men så skal du viske det tal ud, der står i din kassebeholdning, og så skal du rette det til, så det passer med de penge, du har. Så det betyder altså lige meget, om du har for mange kontanter eller for få kontanter, så kommer det til at gå ud over dig selv, hvis du ikke har styr på dit regnskab. Hvis du skulle fange en fejl, inden du har afsluttet årsregnskabet, det vil sige, inden du starter på et nyt regnskab, og kan forklare tydeligt, hvor at fejlen er opstået. Det kunne eksempelvis være, at du skulle have modtaget 2.000 kroner af markedet, men dem fik du aldrig. Så længe at du ikke har afleveret et årsregnskab, så kan du stadigvæk godt gå tilbage og rette i det. Men det handler stadigvæk om, at du kan forklare dig, og at de andre ved bordet og selvfølgelig også tror på det. Men vi skal tilbage til spillet, hvor jeg havde passeret start, og derfor så skal vi også få gjort regnskabet op. Og det ser ud på den her måde. Det første, der sker, når man skal gøre regnskabet op, det er, at vi skal lave den, der hedder sum i alt. Den finder du næsten nederst på papiret, og der tæller du simpelthen bare op under de forskellige kategorier. Så det vil sige, at jeg tæller op under varelageret ind. Hvor mange varer har jeg fået ind på mit varelager? Tæller det sammen og skriver i sum i alt. Det samme sker der i forhold til varelager ud, hvis jeg eksempelvis har solgt en kategori, hvis der er andre, der har købt den af mig, fordi jeg er gået konkurs med den, eller hvis jeg er blevet nødt til at sælge ud af nogle af mine udvidelser. I det her eksempel, der er der ikke rigtig noget under varelager ud, fordi jeg har ikke rigtig solgt noget fra, men under varelager ind, der kan du se den udregning, der hedder nummer 1, det er 2.000 kroner, plus 4.000 kroner, plus 6.000 kroner, plus 2.000 kroner, som var den sidste varekategori, jeg nåede at købe, dagligvarer. Det giver alt i alt 14.000. Dernæst skal jeg også sørge for at gøre det samme under kassebeholdningen, hvor at min kassebeholdning ind er forholdsvis simpel at regne ud. Den består simpelthen bare af de 2.000 kroner fra ekstra salg. Der var ikke nogen af mine konkurrenter, der landede på nogen af mine grunde. Dernæst skal jeg regne kassebeholdning ud sammen, og den består af lidt flere tal. Det er 2.000 kroner plus 200 kroner plus 4.000 kroner plus 500 kroner plus 6.000 kroner plus 1.000 kroner plus 2.000 kroner. Det giver alt i alt en sum på 15.700. Når jeg har regnet sum i alt ud for både mit varelager og min kassebeholdning, der kan jeg gå i gang med den nederste del af regnskabet, hvor tingene bliver en lille bitte smule mere kompliceret. Og det ser sådan her ud. Først og fremmest skal jeg beregne slutværdien af mit varelager. Og slutværdien af mit varelager står også bagefter forklaret, hvordan jeg regner ud. Det bliver regnet ud ved at tage startværdien. Det var første omgang, der havde jeg ikke nogen varekategorier til at starte med, så det var 0. Så skal jeg lægge mit varelager ind til alle de varekategorier og eventuelle udvidelser, som jeg har købt i løbet af omgangen. Jeg skal trække de varekategorier og udvidelser fra, som jeg har solgt, altså mit varelager ud. I det tilfælde, der er det 0 plus 14.000 minus 0, det giver 14.000. Dernæst skal jeg regne afskrivningerne ud. Afskrivninger, det er det, som mit varelager bliver mindre værd. Det kan være ting, som er forsvundet, ting, der er gået i stykker, ting, jeg simpelthen bare ikke lige kan finde ud af, hvor er, eller er blevet for gamle. I Build a Biz, der regner vi med, at ca. 5% af vores varelager forsvinder, går i stykker, bliver for gamle, eller på andre måder ender med, at man ikke kan sælge det. Det betyder, at jeg tager min slutværdi, som er 14.000, og så ganger med 5%. Det vil svare til at gange med 0,05, og det giver 700 kroner. Til sidst så noterer jeg min nye startværdi, og som det står her også i regnskabet, så er min nye startværdi lige med slutværdien. Vi trækker altså ikke afskrivningerne fra vores startværdi eller vores varelager. Derimod så køber vi det hjem på ny, så de ting, der er gået i stykker, de ting, der er forsvundet, de ting, der er blevet for gamle, dem skal vi altså købe hjem igen, og det betyder, at det er nogle penge, som vi mister. Det kommer jeg til nu. For den sidste del, vi mangler, det er kassebeholdningen. Og kassebeholdningen til at starte med fungerer en smule som varelageret. Vi skal have regnet resultatet ud, og resultatet, det er det startbeløb, vi havde, 30.000 kroner. Så skal vi plusse det med alle de penge, vi har fået ind, i det her tilfælde 2.000 kroner, og så skal vi trække alle vores udgifter, alle de penge, der er røget ud fra. Det bliver et regnestykke, der hedder 30.000 plus 2.000 minus 15.700. Det betyder, at vores kassebeholdning til sidst er 16.300. Og det her, det kan være en rigtig god idé, allerede lige har talt sin kassebeholdning op, for at se, om stemmer det også. Fordi det her, det er sidste chance for at lave nogle ændringer, inden at vi ligesom låser årsregnskabet for den her omgang, og derfor ikke længere kan gå tilbage og ændre noget. Når jeg har regnet mit resultat ud, så skal jeg regne afkastet ud. Afkastet, det svarer til de penge, som jeg skal have af markedet, når jeg passerer start. Den måde, jeg regner afkastet ud, det er ved at tage resultatet. Det tal, jeg lige har regnet ud. 16.300. Og det skal i gange med 10%. Det er det samme som at gange med 0,1. Dernæst skal jeg trække afskrivningerne fra. Som jeg lige har nævnt, afskrivningerne, det er de ting, der er forsvundet fra vores varelager, det er ting, som vi ikke kan sælge længere, og derfor skal vi købe dem hjem på ny, for at vores varelager stemmer. Derfor trækker vi afskrivningerne fra.
700 i det her tilfælde. Og til sidst så får vi så 2.000 kroner ekstra oveni. Regner vi det her ud, så bliver det altså 1.630 minus 700 plus 2.000. Det giver et samlet beløb på 2.930. Og da der ikke eksisterer 30 kroner i Build a Biz-spillet, den laveste seddel, der eksisterer, er en 50'er, så skal vi sørge for at runde af til nærmeste 50'er. Og det gør vi altså i afkastfeltet, fordi at i afkastfeltet, det er her, hvor vi skal have nogle penge af markedet. Når vi har fået pengene af markedet, så skal vi regne vores nye startbeløb ud, og vores nye startbeløb er selvfølgelig resultatet, som er de penge, vi gerne skulle have, når omgangen sluttede, plus de penge, vi lige har fået af markedet, som er vores afkast. Det giver et samlet beløb i det her tilfælde på 19.250. Det sidste, vi nu skal igennem, før at vi er færdige med årsregnskabet, før vi har spillet en omgang i Build a Biz, og før at den her videoguide er færdig, det er, at vi skal have overført de her tal, som vi nu har regnet ud, til et nyt årsregnskab. En ny regnskabsseddel. Og hvis vi ser nederst på det regnskab, vi lige har afsluttet, så står der under varelaget ny startværdi aller nederst. Og på kassebeholdningen står der nyt startbeløb aller nederst. Og det er simpelthen de her to tal, vi skal have overført til det nye regnskab. Og det ser sådan her ud. Så vi noterer selvfølgelig, at det er omgang 2, vi er i gang med. Vi noterer vores varelager, som var værende 14.000, som var det, som vi sluttede første omgang med. Og vi noterer vores kassebeholdning som 19.250, som var det beløb, vi sluttede første omgang med, efter at vi havde modtaget vores afkast fra markedet. Og med det blev vi færdige med den her guide til, hvordan man laver regnskabet i Build a Biz, og egentlig også en gennemspilning af spillet, som viser mange af de elementer, som du kan forvente at støde på, hvis du spiller det her spil. Tusind tak fordi, at du så med, og jeg håber, at du får en rigtig god oplevelse med spillet.